Hej. Hej. Goddag. Du er øjeblik til at snakke om Jesus. Ja. Der var engang en stor mand med hår, der hed Jesus. Jesus var en glad mand. Mest fordi, at han vidste, at han skulle til at have den bedste dag nogensinde. Jesus vågnede op fra sin krybbe, og var utrolig glad ved resultatet, at han stadig var vågnet i det der smertefulde, lidt interne samfund. Derfor valgte han at gå ned til hans far, Josef. Hej Josef, sagde Josef. Oh my god! Lad os komme inden. Og øllebajer. Har samme pant. Har du fundet øllebajer? Han fandt øllebajer. Øllebajer. Fuck, det så godt ud. What the fuck? Hvad? Fuck, er det Mr. fucking Griffin, mand? Hvad? What the fuck? De tager mig alle sammen. Jeg kan ikke høre, hvad jeg siger. Så stille. Åh, nej! Du dræber mig. Du fucking dræber mig, din idiot. Hvad er det, man bare jagter Mr. Griffin? Ej, han siger, what the fuck? Hvor var der to af dem? Hvad? Vi sender fucking mobilabonnement, eller hvad? Han skal bare ud! Oh my god! What the oh my god. What the fuck? Oh my god! Jeg vil ikke lade være med at ødelægge bordet. Jo, 100 p-fyrer. Jeg fandt en del. Han fandt noget. Wow. Øj, kat. Tak. Hallo, Elive, personer, Rune, Møller Jensen, Lukas Brølling Gammelgaard, hallo. Jeg er prinsessen fanget ind i et fint slot. Hallo. Hej. Du må da gerne blive væk. Lyden, når Rune slår grund. Hvad så?